Altså, hvor er nu side 40? Vi har mistet over 30 millioner kroner på aktiekurserne inden for en uge. Men vi har tjent på dollarkursen. Ja, det er noget værre noget med de penge. Pedersen er lige brændt ind med 75 kroner i gamle frimærker. Oh, det bliver det værste aktionærmøde i flere år. Jeg kan desværre ikke komme og bakke det op. Det skal du ikke være ked af, skat. De kan stadig huske din brandtale mod storkapitalen sidste år. Åh, oh, vi små aktionærer er også ret til at ytre os. Du er aktier for 500 kroner. Du ytrede dig i 35 minutter. Hvor har jeg sovet godt. Jeg drømte, jeg var hoteldirektør på Fidjiøerne. Det var et skønt job. Du var der også. Du sad i solen og badede og lavede ingenting. Hvor ligger Fidjiøerne? Ved Australien. Jeg fik et postkort til byvejen i går. Susanne, jeg har lige taget en stor beslutning. Du lader Pedersen tage din rute og lægger dig til at sove igen? Jeg forlader postvæsenet, søger nye udfordringer. Væk fra breve, væk fra Pedersen og vores uduelige postmester, væk fra cykelture i regn og modvind. Ud, vælger! Ud! Bare er du hjemme klokken 7, så du kan give børnene mad. Og husk at tage sko på. Mr. Sweetheart. Post, post, post. Og er der post? Pedersen? Hvor er det herfra? Jamaica? Fidjiøerne, man kan se det på vegetationen. Ej, altså, du er fantastisk til at gætte de der postkort. Jeg gætter ikke. Det bygger på viden, erfaring og en sikker geografisk intuition. Hvad er det her så? Barbados Hotel Excelsior. Det er utroligt. Pedersen, jeg er faktisk overkvalificeret til at rende rundt med folks breve. Men ved du hvad? Nu skal det også være slut. Hvad? Skal der være pakkepostbud? Niks! Jeg holder op. Det kan man da ikke. Det kan man da. Jeg går bare ind og siger farvel, så man er en fri mand. Nej, men hør nu her, altså, du fører i konkurrencen om kvalitet i brevomdeling. Og der står til at vinde et ophold i badeland. Der er større mål her i livet, Pedersen. Ja, jeg går ind og siger op. Nu! Ja, jeg har allerede lagt det bag mig. Jeg er fast besluttet. Al min viden om postvæsenet er pist væk. Jeg kan ikke huske et eneste postnummer. Yes! Jeg er fri. Mogens? Viborg Domkirke, 8800 Viborg. Det er sgu rigtigt. Meine Vater ist eine... Hvad hedder postbud, Line? Postumgebringer. Vi skal holde foredrag på tysk om vores familie. Hvad hedder foredrag? Fogedragen. Tak. Det er umuligt at lære tysk. Det er ellers lykkes for 60 millioner tysker. Jamen, jeg er ikke tysker. Nej, Max, det er du ikke, så drop du det bare, med mindre du har lyst til at blive til noget her i livet. Jeg vil være rig. Jeg kan bare ikke forstå, noget at gøre med an auf hinter inden neben über unter vor tvischen. Line, willst du mir færkehilfgylden? Ja, hvad for noget? Vil du lære mig tysk? Nein, das will ich nicht. Tak, jeg vidste, jeg kunne stole på dig. Hej, så er der aviser, morgenbrød og friskbragte reklamer. Hej, skam. Jeg er glad for, at jeg har lagt vores hus først på ruten. Se her, hvad jeg fandt i tilbudsavisen. En gratis pakke flyt til de første 50 kunder. Så det er en af fiduserne ved at være postbud. Og en af grundene til at lære tysk. Det er noget dejligt arbejde, du har. Fri for bekymringer. Bare det var mig. Jeg har ellers lige sagt op. Jeg gik direkte ind på Iversens kontor og sagde op. Hvad sagde han til det? Han var der ikke. Men jeg gør det. Hvad vil du så gøre, når du har sagt op? Sige ned. Op, ned, op, ned, op, ned. Du kan blive elevatorfører. Hej, hej, far. Der er stor efterspørgsel efter mænd med min erfaring. Kan købe cykel, læse dørske, der løber væk fra cheferhunden. Nej, se her. Masser af jobs i avisen. Fodermester til hundekend. Eksportchef i Singapore. Det er da bare mig. Jamen, så søg du den, skat. Jamen, så gør jeg det. Du
Det hedder ikke Forkedragen. Det troede jeg. Hun blev skidesur, og nu har jeg fået ekstra tysk for. Det er din skyld. Nej, das ist es nicht. Hvad betyder det? Du kan lige skal droppe det, Max. Du er ikke boglig. Det skal du ikke være ked af. Der er masser af jobs til dig. Ufaglærte. Op ned, op ned. Jeg vil være softwareingeniør og lave et verdensomspændende firma og tjene et par milliarder. Så skal du nok have lidt mere end 6 i snit. Taget dine andre karakterer i betragtning, skal du bare små 26 tysk. Skal vi være med at få det i min tyske stil? Er det fair? Tømme opvaskemaskinen i et måned. Køb ind, slå græs og stå på målene for at spille fodbold. Top! Jeg har fået Maja til at hjælpe mig. Hun får 11 i tysk. Hvad for en køn og intelligent pige til at hjælpe en mide som dig? Hun er vild med mig. Kan man synge dybere end at udnytte kærlighed? Man kan blive postbud. Hej, unger! Så, Line, den er til dig. Og denne her, Max. Den er til dig. Og denne her til mor. Er du kommet bagud med reklamer? Ikke noget med at stå på mål, vel? Der er noget, der skal fejres. Line, vi skal til badeland. Jeg har søgt jobbet. Eksportchef i Singapore. Ja, jeg skal sælge møbler. Behersker du hovedsprogene? Ja, behersker og behersker. Det er man jo folk til. Pak nu ud. Singapore, musmand. Den er på tysk. Min er på spansk. Ja, ja, men så får jeg jo lært sprog. Jeg har brug for jeres hjælp. Jeg må vide alt om Singapore. Jeg skal hen til Maria. Og jeg skal lave lektier. Jamen. Nå, ja, ja. Så må jeg jo klare det selv. Jeg kan jo lige så godt vende sig til, at der er koldt på toppen. Eksportchef! Hvad siger du så, Jørgen? Det er fantastisk. Helt fedt. Hvad skal du lave? Jeg skal være leder. For orkestret til at spille. Skal du arbejde med et orkester? Nej, altså, det er jo sådan et billede, Jørgen. Ikke? En moderne virksomhedsleder er jo ligesom en dirigent i et orkester. Han er ligeglad med, hvor de spiller, bare de spiller sammen. Møbler i Singapore, sand i Sahara, blommer i Madeira. Det er et fedt. Nå, på den måde. Hvor ved du meget, Mogens. Har du også gået på lederkurser? Jeg har gennemgået en af verdens bedste uddannelser inden for postvæsenet. Så må du regne med, jeg har læst deres managementsblade hver evig eneste morgen i 20 år til min morgenkaffe. Holder I dem? Nej, jeg deler dem jo ud, ikke? Og så er jeg ved at læse denne her. Turen går til Singapore. Tænk så, at I skal flytte. Jamen, så kan I jo komme og besøge os. Det er kun 20 timer væk. Jeg tør ikke flyve 20 timer, ikke når det er så langt. Sig mig lige engang, kunne du ikke have fået noget i Østrig eller på Mallorca? Nej, det er i Østen, det sneer. De har lige været helt nede, men nu er vi nogle stykker, der tror på mulighederne derude. Tænk, at du tør. Man hører så meget om erhvervsledere. Jeg læste om en direktør, der blev fundet nøgen. De havde givet ham en hofteholder på og skrevet død med læbestift hen over hans mave. Proppet med stoffer. Nå ja. Ja, nu har jeg jo lige søgt, og der kan jo også være andre kvalificerede, ikke? Skål! Cheers! À votre santé! Skål! Skål! Mmm! Det smager godt. Hvad er det? Singapore Sling! Hej! Hej! Er Max hjemme? Nej, han er ude at løbe noget maratonløb. Ja, det kom pludselig over ham. Nå, okay. Hej, hej. Hvem var det? Hvem det var? Det var en mand, sådan han ville sælge noget. En dørsælger, men jeg sagde, vi havde alle de døre, vi skulle bruge. Maja. Hej, Maja. Kom indenfor. Hej. Din søster sagde, at du var ude at løbe maraton. Min søster lyver. Ja, undskyld, Maja, men jeg kan ikke lide at Max ud på at udnytte dig på den måde. Han var der til at skrive sin tyske stil. Passer det? Du har selv set, hvordan hun lyver. Ja. Te? Ja, tak. Bare gå op, så kommer jeg. Vil du have ordbøger til teen? Ordbøger? Jeg mener småkager. Ja, okay. Men jeg gider altså ikke høre et ord om tysk. Jeg hader det sprog. Og du får 11? Det er man jo nødt til, hvis man vil noget. Kom, lad os gå hen på caféen. Vi gider ikke snakke mere om tysk. Okay. Scheiße. Jørgen, du skal ikke inhalere. Du skal smage. Nyde. Mm. Det er meget vigtigt inden for erhvervslivet. Hej. Hej, min skat. Hvordan gik mødet med aktionærerne? Det var rædselsfuldt. Der var en, der fandt en fejl på side 30 i årsregnskabet. Ja, skide værd med en enkelt fejl. Ja, den var på 200 millioner. Tag det roligt, min skat. Dine trængsler er snart forbi. Nå, I hygger jer nok rigtigt, hva'? Sidst du røg i gang. Er der noget galt, Mogens? Nej, vi fejrer bare, at der sker lidt ændringer i kønsrollerne her. Hvad mener du? I skal flytte til Singapore. Er det ikke skønt, Susanne? Hvad?
Morgen skal være chef i Singapore. Noget med et orkester. Ja, i morgen skulle han være hoteldirektør på Fijiøerne. Og min kusine, hun vil godt leje jeres hus. Jeg har lovet Mogens at sælge bilen. Og så vil jeg godt købe reolerne, og så kan jeg overtage planterne. Ja, så pak nu ud. Ja, vi skal lære deres kultur at kende. Nu får du jo masser af tid til at hengive dig til Østens kogekunst. Altså, det er meget, meget sødt af dig, Mogens, men nu vil jeg faktisk gerne have en forklaring. Er der nogen, der vil have mere Singapore sling? Ej, altså. Du synes da selv, jeg skulle søge. Hvad gjorde jeg? Jamen, du sagde da utryggeligt. Så søg du den, sagde du. Jamen, det var da ikke mit alvor. Altså, det er den kæmpe stilling. Samarbejde på tværs af grænserne. Er det postkort, du hentyder til? Nej, altså marchen mod atomkraft i 74. Kan du huske ham der svenskeren, der holdt tale? Det var mig, der ringede og fik ham over sundet. Vant til at træffe beslutninger på ledelsesplan? Jamen, jeg har da holdt styr på Pedersen i årevis. Ej, økonomistyring. Hvem var den første, der fik overskud på kaffeautomaten på posthuset og insisterede på, at der skulle være varm ret til frokost? Jamen, derfra så ligefrem til at forstå, at man har ledelseserfaringer, der er immer væk et stykke vej, har været kendskab til den lokale kultur i Singapore. Er det så her postkortet kommer ind? Ja, og så har jeg jo denne her. Hvad synes du? Ja, det er en god og kreativ ansøgning. Ja, og så skærer vi toppen af min løn og overfører til dig af skattemæssige årsager, fordi du skal jo ikke lave noget. Ja, det lyder dejligt. Ja. Helt alvorligt. Jeg synes ikke, du skal sende den. Nå. Nej. Den er sendt. Mogens. Mogens. Jeg har lige haft en skøn drøm. Personalet var helt vilde med mig. Jeg har givet dem alle sammen varmeferie. Mogens. Så du må ikke forstyrre mig. Jeg er travlt. Vi har en stor sending i hjørnesofa til den kinesiske ambassade. Mogens, jeg kan ikke sove. Jeg er bekymret. Alt det der med aktier og dollarkursen. Bare rolig, skat. Dit mareridt er snart forbi. Jeg fjerner ansvaret for dine spinkle skuldre. Jeg kan ikke lide, du har sendt den ansøgning. Jeg kommer jo aldrig til den samtale. Det bliver jo en af vennerne. De holder jo sammen som ærtehelm med de kredse. Men det var jo skønt at fejre det med Jørgen og Kisser. Altså, hvis I tager det, du har skrevet for pålyden, så tror jeg faktisk, du kommer til samtale. Du vil komme igennem en test, og du vil blive krydsforhørt af tre topledere. Og de vil vide alt om cost-benefit-analyser, omkostningsparametre, organisatorisk kompetencefordelingspolitik og alt om dollarkursen. Nej, jeg må også lære ikke at tage andres problemer på mig. Du er en voksen mand, Mogens. Du må vide, hvad du gør. Godnat. Sov godt. Susanne? Ja. Jeg kan ikke sove. Hvad styrer du til det her? Tenerife. Hej, Madeira. På Madeiras vestkyst er der varmt, og det er et godt sted for hedvin, der er karakteristisk ved en særlig pikant frugtsyre, som fremelskes ved, at den unge vin henlægges på store fade, der opvarmes af solen. Tja. Ach ja, den store verden, Pedersen. Det er det eneste positive ved det her job, det er, at når vi møder på arbejde, så er det ikke bare på det her lusede kontor, så er det i hele verden. Vi bringer budskaber fra fjerne egne. Jeg har et budskab til dig. Og Rødovre. Singapore Furnitures. Jeg skal til samtale. Tillykke. Ja, tak for den tid, vi har haft sammen, Pedersen. Det har været en stor tid, men nu flyver jeg videre. Men vi kommer sgu til at savne dig. Ja, sluder, der kommer andre efter mig. Når der er gået en måned, så har I glemt mig. Sådan er livet, Pedersen. Farvel, ha' det godt. Hvad med din post? Og hvad med turen til badeland? Singapore er et stort badeland. Nå, hvad fandt du ud af, Max? Verden er en landsby, og Singapore ligger på den anden side af gadekæret. Hvad er det for noget sluder? Det siger Johans far, og han har rejst hele verden rundt. Hvad fandt du ellers ud af? Ifølge skolens leksikon fra 1937 går de med stråhatter i vand til knæene. Altså, Singapore er et moderne samfund.
Vi får alle mulige tekniske hjælpemidler. En bil, der kan starte? Ja, ja. Privatchauffør, tjenestefolk, kok, privatfly, alt. En tjener, der kan lave mine lektier? Hmm. Alle muligheder står åbne. Det ringer faktisk på døren, og jeg er sådan set ovenpå, men det skal I ikke tage af. Det gør vi heller ikke, min skat. Gider du lige åbne? Det er ikke underligt, man er svært ved at koncentrere sig om sin karriere i det her hus, med alle de afbrydelser. Shh. Vædermål? Ja, vi har vædermål, at Max vil få 8 i tysk, og du får 11. Derfor valgte han dig. Nå. Skal jeg hente ham? Nej, det er lige meget nu. Okay. Hej, hej. Max. Var så slus? Det der med tysk, ikke? Man kan jo godt klare sig uden at være sprogprofessor. Vi har været. Jeg skal nok selv lære det. Jeg har sagt det til Maja. Du har ret. Det er forkert uden at andre. Hun skulle altså ikke hjælpe dig? Nej. Vi var på café i går. Line, kan du holde på en hemmelighed? Vi er blevet kærester. Hvad laver du? Jeg er den mest modbydelige her på vejen. Nævn bare én ting, der er mere hæslig end mig. Bensons store grimme hund. Den skider alle vegne og savler på havelågen. Det gør du ikke. Susanne, hvad nu logistik er? Det er en måde at beskrive en proces på. For eksempel fra træerne står i skoven til de møbler hjemme hos folk. Nå, jamen det er jo det samme som med posten. Fra træerne står i skoven til man deler breve ud. Nå, nu er jeg klar til mødet i morgen. Giv du lige høre mig. Okay. Internationale regnskaber. Når dollaren bliver mere værd i forhold til Singapore-dollaren, så er det godt for de penge, vi har. Men det fordyrer vores produkter. Det er rigtigt. Men eftersom det er dansk datterselskab, der leverer møblerne, så er der et mellemværende i danske kroner. Det belaster udgiftssiden, hvis kronen er lav i forhold til dollaren. Men det opvejes til gengæld af den modsatte situation i forhold til Singapore-dollaren. Ja, det er nok noget, det er lige vil se nærmere på og se at få lavet om. Er du sikker på, at du går derhen? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig vil jeg da gå til samtale. Det er jo en halv sejr. Jeg vil se, hvad Mogens Madsen er værd. Hvad vil du så gøre til samtalen? Med mig selv. Dig selv? Selvfølgelig. Hvem ellers? jeg skulle til samtale med... eller, mit navn er Mogens Madsen. Det er angående jobbet som eksportchef. Goddag. Sig mig, har vi ikke set hinanden før? Jo, det er ikke umuligt. Verden er en landsby. Snart er man her, snart er man i Singapore. Ja. Skønt land for øvrigt. Øen Singapore er lav i nord og vest, omgivet af mangrove. Størstedelen af befolkningen bor i byen Singapore på sydkysten. Der er to universiteter, højskole, jernbaneforbindelser og veje, der forbinder til Johor Bahru på fastlandet. Ja, jeg har selv boet der et par år, men jeg tog hjem igen på grund af regntiden. Ja, regntiden? Ja, det regnede altid. Tropisk regn. Herlig lun, men temmelig våd. Aha, ja. Madeira. Vestkysten, ja, der er varmest. Velegnet til hedvin. Mm. Karakteristisk ved en særlig pikant frugtsyre, som fremelskes ved, at den unge vin lægges på træfad og så opvarmes af solen. Ja, det er fra min mor. Nå. Og Madagaskar, ja. Og de kanariske øer, et undervurderet frihandelscentrum. På lavaaske, mm, ja, og Gambia. Og badeland. Ja, det er fra min bror. Nå. Og undskyld, direktør Holm. Goddag. Goddag. Erik Holm. Mogens Madsen. De er godt hjemme i verden. Ja. Er vi ikke alle det, direktør Holm? Verden er en landsby, og Singapore ligger bare lige på den anden side af gadekæret. Jo. Det er en god forenkling. Og de vil være eksportchef? Ja, det kunne jeg godt friste med lidt cost-benefit-analyse, omkostningsparameter, organisationsstrukturalistisk kompetencefordelingspolitik. Og med hensyn til kredit og debit og brutto og netto, så har man jo folk til den slags. Nej, jeg vil anse min væsentligste opgave som arbejdet med logistik. Og med hensyn til regntiden, så tror jeg, at der er en mulighed for at vende den til en positiv energi for personalet, hvorved man kan opnå en mere koncentreret arbejdsindsats. Meine sehr herzliche Freundin. Hvad laver du? Skriv et brev til Maja. Hun var så underlig i skolen. Max. Han skal være hyggeligt, når far kommer hjem. Han trænger til opbakning,
Vi må være søde ved ham. Kære nabo, kære Mogens, vi kisser, og jeg er glad for, at vi får lov til at beholde dig. Skal vi råbe 9 hurraer for Mogens? Måske skulle vi bare nøjes med 3. Fik han det ikke? Selvfølgelig får far ikke et job som eksportchef. Men vi må være søde ved ham, når han kommer tilbage. Kan du huske, at han søgte jobbet som lilleputtræner i fodboldklubben og fik nej? Han sov i kælderen i en måned. Familie, børn, venner. Hvem ser I her? En kommende eksportchef. Jeg svarede på det hele. Mangler jeg bare lige at få ændret på det der med dollaren i verdensøkonomien. Jamen, fik du det? De lovede at ringe. Men har man først en guldfugl i hånden, så slipper man den ikke. Det er Max. Øjeblik. Det er til dig, far. Ja, jeg tager den lige i det tilstødende gemakker. Madsen her. Goddag, direktør Holden. Nej. Ja, det er ikke klart. Jo, det... Jo, det forstår jeg da godt. Nej. Ja, det er klart. Ja. Farvel, direktør Holden. Skidt med det, Mogens. Vi elsker dig som postbud. Du skal ikke være ked af det. Jeg har lige været ude for det samme. Gav et tilbud på et stakit i Vandløse. Fik det ikke. Gud, jeg må ringe til min kusine. Hun skulle leje jeres hus. Jeg fik jobbet. Vi skal rejse på onsdag. Yes! Fik du det? Jamen, det er jo skønt. Fantastisk. Tillykke. Kære nabo, kære Mogens. Vi, Kisser og jeg, er glade for, at vi får lov til at beholde dig. Hold nu kæft, Jørgen. Han fik det. Singapore, Singapore, der er dejligt, og vi siger alle år. Mogens Madsen, han er vældig dygtig og en smule heldig, for nu skal han rejse væk til Singapore, Singapore. Kollegaerne og jeg vil gerne have lov til at sige tillykke til verdens bedste postbud. Vi kommer til at savne dig. Men vores tanker vil altid være hos dig. Altid. Og så vil jeg gerne have lov til her til afsked og give dig en lille gave. Tusind tak. Og en buket til fruen. Så vil jeg gerne have lov til at give ordet til postmesteren. Med pil opad. Ej, det var synd. Sidst var det 5 uden pil. Det går fremad. Du ved, hvad det betyder. Opvasken venter. Nu får vi tjenestefolk til det grove. Jamen, der er meget at slæbe nu. For resten, Line, så sendte jeg Maja brevet på tysk. Forstod hun dit tysk? Nej, det var derfor, hun kom hen til mig i frikvarteret og fortalte alt. Alt? Du er en svindler. Du har tabt, Line. Gider du lige at bære en flyttekasse ud? Glæder du dig? Nu har jeg foreløbig fået orlov i 3 måneder, og det vil jeg nyde. Så må vi se, hvad der sker. Og hvem ved, måske vil jeg elske at være direktør og fru med tjenestefolk og det hele. Hej, det er mig. Bare rolig. Der bliver ingen flytning. Aktionen er afblæst. Men vi skal jo rejse i overmorgen. Ja, karrieren går hurtigt. Den ene dag eksportchef i Singapore, den næste dag distriktsleder i postvæsenet. Jamen, Mogens... Jeg fik et tilbud, jeg ikke kunne sige nej til. Iversen vil overhovedet ikke af med mig. Det er da løgn. Se her. Blomster fra kollegerne, og tillykke til distriktslederfruen. Line, kan du ikke lige sætte dem i vand? Og medalje og diplom. Mester i postkortgætning. Jamen, hvad så med sol og sommer og leve som en frue og sidder dages ved svømmepølen? Se her, hvad jeg har vundet. Et ophold for hele familien i badeland. Yes! Præmie for et helt år uden klager. Det er aldrig før sket i postvæsenets historie. Iversen var grædefærdig, da han holdt talen. Juhu, det er mig. Hej. Det er min kusine Camilla. Det er Mogens, det er Susanne, og det er stuen. Og kom her, skal du se, det er køkkenet herude. Ja, det er jo ikke stort, men det er hyggeligt og praktisk.
her, hvor politik og fodbold, det virkelig minder om hinanden. Det kan være en hård og nådesløs fight, mand mod mand. Riv meget ned og gør plads til erhvervslivet. Man kan nok høre, at den unge venstrefrøken aldrig har hørt tale om, hvad det vil sige at stå uden tag over hovedet. Medborgere, kære familie, vi går en ny tid i møde. Rød front, stavning eller kaos!